De kommer herop lige og tager en kokjo. Så stiller jeg op på en række ude på græsset herude, så dem der ikke skal deltage, de skal lige stille sig ind på fliserne. Ej, nu skal I ikke alle sammen komme ind på fliserne for helvede. Godt. Ja. Jeg skal nok tage en kokjo. Vinderen findes ved. Man tømmer sin kokjo. Man må godt ryste den først. Tak. Tømmer sin kokjo, og så holder man den sådan. Og hvis den drøber, så venter man til den holder op med at drøbe, før man har vundet. Eller så man bare for at drikke ordentligt op første gang. Det kan man også vælge. Normalt så cola crashing, der holder man op over hovedet, men det synes vi, det er måske sådan ikke helt fedt med kokjo. Så dem, der skal deltage, de kommer lige op og henter en kokjo. Så stiller vi den her op. Så har jeg ikke taget den der kort. Er der flere? Jeg alligevel ikke finde ud af at drikke en kort. Det er lige mig. Lige sige ved præmien her. Præmien til konkurrencen, det er denne taske, fyldt med kokjo og lidt ekstra merchandise. Hvad for noget? Prøv lige at stille jer så tæt sammen, som I kan her. Så ikke at se Det virker ikke sikkert. Og alle folk er dommer, det vil sige, den de opdager der først færdig. Det er ham, der har vundet. Sjovt nok. Yep. Okay. Og vi tæller ned fra 10, når det er sådan, folk har rystet færdigt, og I må konstatere... I må gerne åbne den først. Inden vi ryster. Nej, når I har rystet. Dem, der tager den til munden, inden vi er færdige med at tælle ned, de er disket. Er I alle sammen klar, eller hvad? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Kom nu for helvede! Slut! Nuller, kom så, kæmp derovre, kæmp, Nuller, kæmp! Nu, for helvede, slut! Ud med den, ud med den! Det er Derovre. Den drøber I nu. Drøber I nu. Og i tilfælde af det, skulle være lidt mere tørste. Så længe med det. Ja.